Start. Kanon. Det her det er så hovedsætningen om arealbestemmelse, hvor mig og Esben vil prøve, at vise det både grafisk og algebraisk. Først skal jeg lige prøve at vise det grafisk. Det her med at gøre det er, at vi har to funktioner, fx og gx, hvor man egentlig skal prøve at finde et areal, som der egentlig er mellem den øvre og den nedre grænse. Men, altså man kan sige, at det vi skal prøve at finde ud af, det er egentlig, at integralet fra a til b af fx minus gx dx er lige med det samme, som man kan tage de der to, eller den øvre grænse minus den nedre grænse. For at illustrere det lidt bedre, kan vi prøve at tegne det. Hvor vi har vores fx her, og så har vi egentlig vores gx her. Og har vi selvfølgelig vores grænser a til b, a, og så herovre b. Og vi skal egentlig prøve at finde det areal, som vi egentlig har, som der ligger herinde i den her boks. Og for at kunne gøre det, så skal vi egentlig have vores øvre grænse minus den nedre grænse, fordi det er forskellen i det areal, vi har derinde. Og vi kan se, at det areal, vi prøver på at finde her, fx til dx, det er alt det her, som jeg lige kan skravere med grønt. Alt det her, også det her mellem grænserne a til b. Og så skal vi prøve at tage minus det med den areal, som vi har, der hedder fra gx, og det er så alt det her, der ligger under funktionen g. Og når man tager de to fra hinanden, så får man det areal, vi prøver at lede efter herovre. Og det er nogenlunde det samme, du gør også, når det er, hvis man siger, at nu er den godt nok positiv, men det er nogenlunde det samme, du gør, hvis det er negativt. Og det er jo egentlig for at vise det grafisk. Jeg så forklare lidt omkring hovedsætning om arealbestemmelse, hvor jeg så skal vise, at arealet af A er det samme som areal A1. Og det A1, det er så lidt mere, jeg har min A'er, det er den originale, det er de to funktioner, der er sammen og som finder arealet. Den her står så bare nede under x-aksen, så der er det lidt svært at bruge den normale funktion, vi har, eller formen, vi har til at regne arealet ud, som er a til b integralet af fx plus gx. Jeg har så her taget a'eren plusset den med c, så at vi får a1'eren herover, som så ligger over x-aksen. Og så kan vi så sætte den her ind. Vi skal da bare lige huske at plusse med c, da vi ellers får et helt andet. Vi skal huske at plusse med c, så vi har det rigtige tal. Yes. Så her har vi så, når vi har de her to, så bliver vi så nødt til at lægge c ind, så vi har arealet under f plus c minus arealet under g plus c. Og når vi så bruger det arealet, eller så bruger det fortegn, så er det integralet af a til b fx plus c ind i en parentes minus a til b integralet i gx plus c i en parentes dx. Her så sætter vi dem så sammen, og vi siger dem no. Ja, vi ved fra tidligere, at man kan sætte dem sammen, og det er når man kan sætte dem sammen, så det hele hænger sammen, uden så vi fjerner det her integraltegn, sætte det her hen, fordi det er stadig det bliver integreret det hele alligevel. Så har vi fjernet serierne, vi har ophævet parentesen her som en minusparentes, så vores c den der minus, så det er minus c, så vi fjerner den her, så begge serierne går ud med hinanden, og så får vi sådan set den endelige funktion her, hvor vi siger fx plus gx lige med dx. Og ja, det er jo så som sagt den ovenover, hvor det er mere bestemt sagt, at det er arealet, den højre, den nedre og den venstre grænse, og det er så øvre minus nedre dx.